jeg var nok aldrig en tandlæge, da jeg kiggede på dem, hvor den havde 2 ulvetænder og kroge og og tandspidser og sådan noget. Og så kom han lige til at lægge sig selv i en fælde, hvor jeg kunne se, at den i hvert fald aldrig havde fået kigget på de tænder der, fordi han sagde til mig, at hvis den er ulvetænder, så skal de bare ud. Og altså, hvis han selv havde fået den tjekket, så ville han jo vide, at der var ulvetænder. Det er egentlig lidt sjovt, at han har sendt den i tilredning uden at få tjekket tænderne, fordi jeg har også haft mine 4 års tilredning, og det første, jeg gjorde, før jeg sendte den afsted, det var at få tjekket tænder på den og fået lagt 4 sko på. Nu rider de i hvert fald pænt. Ja, det synes jeg, hun gør. Også fordi det, man tænker, når man ser det, også, det er, at man tænker lige pludselig et år frem i tiden. Ja, det er jo nemlig det. Det skal man også. Der går jo hurtigt over, ikke? Se, når hun kan gøre det der hele vejen rundt, så bliver det sjovt.